det kreative stammer nok ikke direkte fra det jyske, men fra det, at jeg skulle ligesom, jeg var engang flygtning, altid flygtning, og jeg skulle overleve. Og det er ikke fordi, jeg har haft de bedste kort, men jeg har prøvet ligesom at se bort fra det. Og så på den måde, måske lidt jysk tradition, jeg skulle tro, at jeg overleve med optimismen. Jeg ved ikke, om jeg kan koble den jødiske baggrund og mit arbejde som sådan sammen, men i hvert fald den fandenivoldskhed og overlevelsesinstinktet, som du taler om, som flygtningeafstammende, kan jeg klart mærke. Der var ikke nogen satte grænser for noget, fordi der ikke var nogen traditioner derhjemme for nogen ting, hverken polske, danske eller jødiske. Så jeg har sådan fortolket det hele lidt selv. Det er ikke fordi, man skal være flygtning for at skabe noget illusionsverden. Men det selvfølgelig gør, at man måske holder lidt mere fast. Som kunstner er det jo ikke en ulempe at have noget smertefuldt bagage. Men man har sådan helt naturligt noget at sige. Ja, mørke sider og lyse sider, så det skaber liv. Ja. Og det skaber også film.